Han må gerne have det, vi lyderen kaldte for corpus enormus. Det var en statur på velfærd og magt. Det var meget glæde. Og meget glæde. Hvad hedder herren? Hej Pau, jeg hedder Aslak. Velkommen på scenen. Er du nervøs? Det nummer, vi skal lave nu her i dag, det har jeg ikke prøvet før. Så Pau, jeg fik den her skide gode idé med, at nummeret det gik ud på, ikke? Det var, at du smed trøjen, så tog jeg tilløb til herovre fra. Så lagde du den ned oven på glasskåren, og så kom jeg løbende her, og så hopper jeg! Ud over det hele. Er du klar på den? Nej, det ved jeg ikke. Hvor du skal sige nej til den her Pau? Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Nå, okay Pau. Så bytter vi bare så. Ja. Det lyder skide godt. Jeg har allerede trøjen af. Ja. Så må du hellere. Men så må du selvfølgelig ikke hoppe, Pau. Det var bare for sjov. Nej, ikke noget hoppe, nej. Det skal jeg nok. Ja. Og Pau, fordi det her trick er så farligt, skal du nu have en stikker på. Så vil du lige komme frem i gang. Og Pau, har du lus? Nej. Men det har du nu, Pau. Rolig Pau. Vi har gået igennem generationer, de har lus. Vi har overlevet. Ja. Så, Aslak, hvis du nu bare ligger hernede på klassen. Hov. Jeg ligger i min stade. Skal vi ikke lige tjekke, om de er skarpe? Jo, vi skal lige tjekke, om de er skarpe. Er der nogen blandt børnene, der ikke tror på, at de er skarpe? Der var en masse der. Du vil gerne derovre. Så skal vi lige gå med. Jeg tør ikke. Tør du ikke? Nej. Okay, så. Nej, jeg tror hellere, han må blive derude, fordi nu er han i livsfar, for han er jo inde på scenen. Er du nervøs nu, Pau? Nej. Men du kan godt holde Ylva i hånden, hvis det er meget farligt. Det er rimelig farligt. Så. Du kan se, Ylva, hun ryster allerede. Vær meget langsom om at røre ved glasskåret. Fordi hvis du lader vangen, så splitter jeg på hånden, og så skærer jeg fingeren der, det går ikke. Så helt langsomt. For søren, det var så skarpt. Han er jo helt bange. Har du alle fingrene endnu? Han har alle fingrene, bare roligt. Det var godt. Er du klar, Pau? Ja. Nu må du huske. Øjeblik, jeg lægger mig lige her. Skal vi have sådan noget på glas? Det er godt bare at snakke fuldstændig af. Er de kolde? Så går du lige hen med mig her, Pau. Nej, du skal ned med. Så, Pau, det du stille og roligt gør, det er, at du tager den ene fod og træder op her. Og så tager du den anden fod og træder op her. Og så når jeg slags stille og roligt klapper jorden, så træder du stille og roligt ned med den her fod først. Og så ned med den her fod bagefter. Ja. Og ikke noget med at hoppe, Pau. Fordi så siger det... Ja, og så har vi sådan en vægmaleri herovre, det går slet ikke. Flot romersk vægmaleri. Ja, han tog det. Ja, han kan det. Skal vi lige tjekke med Pau? Jeg har ikke fået det før. Tjek, det er trådt i. Nogen skal være den første pause. Lidt kuglort. Ja, men den er frisk. Så, mine damer og herrer. Yes. Voila! Bravo, mine damer og herrer! Voila! Er der noget? Nej, der sidder ingenting fast. Mine damer og herrer, wow, jeg blev lidt svimmel der. Der er næsten ikke noget blod. Voila! Altså, klap. Var det uhyggeligt nok? Nej, der er nogen der. Er det uhyggeligt nok? Nej, Det var slet ikke uhyggeligt. bare bange. Børn er ikke bange. Det var slet ikke uhyggeligt nok. Nej, det var det nemlig ikke. Fordi jeg fik nemlig et lille åbenbaringstid dernede uden noget luft. Så det næste, der skal ske, det er så, at jeg vil placere det ene side af mit ansigt nede i glasskårene, og vores gode ven her, Pau, han vil så træde. Er I klar på det? Er I klar på det? Det er rigtigt. Og mine damer, jeg skal ikke være bange, fordi Pau har jo sikkerhedskysen på. Bare rolig, Pau. Vi er alle sammen under 18, så vi er ikke noget for. Ja, Pau.
ciao. Ciao, ciao. Nå, så Pau, så stiller du den ene fod her. Og så stiller du den anden fod her. Ja. Og så når han stille og roligt. Og så når jeg slet stille og roligt og i total kontrol klapper jorden. Sådan der. Så træder du ned her igen. Og så med den her fod der. Er du klar? Ja, jeg tror jeg, Pau. Jeg har set det før. Det er bare ja eller jo. Det er bare et træd til, Pau. Ja. Voila! Ja, sidst. Mine damer og herrer, voilà. Jeg stikker nu blod. Din hånd til meget modig mand. Nå, kunne publikum klare lidt mere drama? Kunne I ikke også godt tænke jer lidt mere? Ja! Og det næste nummer skal være... Så kommer de nok til at ryge af. Så kan du, hvis du kan gøre den her. Ja, og så skal du bare sidde helt bum stille, Oliver. Er du klar for det? Og du er modig. Det er godt. Det der nu vil ske, mine damer og herrer. Ja, hold lige Oliver for ørerne en gang. Det der nu vil ske. Og jeg vil tage det her dødsens farlige sværd, og så vil jeg købe, hakke og partere æblet for Olivers hoved over i 4 bløde... Ej, du skal holde om førerne. Ja, i 4 bløde dele. Er I klar på det? Ja! Men for at vi skal få lidt mere publikumsopbakning her, så skal vi lige gøre det hele bare med penge. Det skal bare sidde helt stille. Det var Oliver, var det? Det var det, Oliver. Oliver, du skal bare sidde helt stille. Du får en lille massage. Så, Lille, det er kun fordi du er så lille. skal vi gå i gang? Er du klar? Ja, vent lidt. Nej, jeg har lige fået en rigtig god idé, faktisk. For at gøre det hele endnu mere spændende, vil jeg lige dreje 20 gange hurtigt rundt om mig selv. Tæller I derude? Ja. 1, 2, 3, 4, 4,5, og det var nok. Så skal vi bare... Vi skal lige have fundet Oliver. Jo. Ja, det er spændende. Her har vi Ganz gefährlich, Ja. ganz gefährlich, Hanni. skulder... Godt så, mine damer og herrer. Er I klar? Er I Olivers venner? Jeg tror, de er lidt for... I vil ikke kendes ved det. Okay, der er nogen, der tror, jeg kan se. Lad os lige lave en test. Okay, hvis du nu lige rækker en hånd op i luften med nogle fingre der, så tæller jeg, så gætter jeg, hvor mange fingre du har. Har du hånden op? Okay, du har 5 fingre. Nå. Lad os bare gå i gang med Vi noget. går bare i gang, før rundt og så vi fiser væk af. Ja, var du, Oliver. Det var det. Så! Er I klar? 3, 2, 1, nu! Voila, mine damer og herrer.